Kom nu. Nu siger den også noget. Nej, hold ud. Nu den siger noget. Nu er du lige gang. Jeg kan ikke lide det, fordi den siger også noget. Er det sådan, jeg skal sidde og kigge på det, at du piner dyr, eller hvad? Hvad skal jeg gøre? Du skærer hovedet af den. Prøv at se her. For pokker. Jeg synes simpelthen, det er så synd for den nu. Det var en rigtig dårlig idé. Bubba? Vi tager pulver med. Nej, tag fat i den. Kom nu. Det kan stadigvæk godt nå at komme så. Tag fat i den. Godt. Så hold du den der. Skal vi gøre det nedefra? Nej. Slå den. Nå. Er du med? Nej. Hold det Nej. Vend om. Nej. Sådan. Er det okay? Hva? Nu har vi fuldstændig kontrol på den fisk. Få med på det. Vi kan ikke se ud hele dagen. Vel. Er du med? Mm. Sådan her. Nu tager du den her fra gattet. Sådan. Her. Har du den? Ja. Stik fingeren den der, hvor jeg har. Nej. Jo. Gør den ren. Her. Det bevæger sig stadigvæk. Kom så. Det er sådan noget snaller alt det her. Jeg vil aldrig kunne vende til det her. Aldrig. Jeg tror, jeg får stress af det sammen med dig. Den gjorde det selv. Det var som om den ville. Sorry. Godt, lad os komme afsted. Jeg elsker at få noget med. Se, lige så stille. Er det for langt? Jeg vil bare gå klar. Frem med det. Bubber for fanden. Hvad helvede lavet? Okay. Bubber for fanden, jeg har sagt, du skulle holde fingeren uden for det hele. Jeg kunne ikke få den til at sidde fast og sådan. Nej, men jeg har fortalt dig, at den der finger skal være derude. Ikke? Bubber, der er en ny en. De er der stadigvæk, Bob. Den er lige derovre. Tror du ikke, du kan skyde derfra? Tror du? Ja, du kan. Den kan du se. Ja. Det er sgu da lidt langt væk. Jamen, der er ingen tvivl om, hvis man virkelig var øret, så... Bare slap af. Træk vejret stille og roligt. Jeg tror, der er sådan eftervejer for det der, jeg lige lavede. Jamen, det er ikke noget. Stille og roligt. Åndedræt. Sigte. Tryk. Tag stille og roligt. Kom så. Sådan. Så aftensmaden reddes. Men jeg kan åbenbart ikke gøre det. Bubber, det er okay. Det var også svært. Med fingrene, så jeg kan se, at du har fat. Ja, det er ikke lige efter bogen, men det er okay. Ja. Og så stik fingrene ind nu. Fingrene ind i maven her. Kom så, Bubber. For satan. Stik fingrene ind og kom. Helt ærligt. Den gør ingenting. Så. Det er koldt. Kom med. Derude. Bubber. Er du klar? Og den er let nu. Det kommer lige henover. Er du klar, Bubber? Klar? Ikke nu. Foran. Skyd. Hold. Løb.